Hallo. Hej, vloggen. Jeg har faktisk ikke, jeg har ikke snakket i dag i vloggen. Men klokken den er 11:45, og vi er i skole. Her er Maika. Vi har online medieproduktion. Vi sidder nede på bagerste række. Vi har online medieproduktion. Det går ikke lige så godt, som vi havde håbet på. Jo. Nu skal I se, hvad jeg har lavet. Katrine har lavet et udkast på et visitkort. Personligt synes jeg, der er stor mangel på æstetisk sans fra Katrines side. Men hvis I vidste, hvad det var. Hun har kodet det. Jeg har selv kodet det. I så bare ikke lige se. Nå, der er adresse. Jeg sagde til dig, at du skulle proppe din adresse på. Det var det, der var dumt. Nå, det var bare lige opdateret. Nu skal vi i et eller andet. Inspicere hjemmesiden på vores. Inspicere dmx.dk. Vi ses ind og bloggen. Hej. Bloggen. Er det en blog eller en blog? Jeg har lige købt fly på det her. Hvor skal du hen? Jeg skal til Helsinki. Hvor er det som er røvsygst? Det ser altså ret smukt ud. Hvorfor kan jeg ikke slukke det her lort? Ej! Hvad skal jeg sige? Lav content til mig. Skal jeg lave content? Skal jeg danse en dans? Recorder dem? Okay, så kan jeg lige vise, at alle har stribet trøjer på i dag. Det er helt vildt. Alle, jeg ved ikke, alle klasser har striber på. Okay, alle med striber er gået hjem, så er der ikke flere. Vi har Ben Frey. Er du ikke færdig? Du skal ikke slette det, du har lavet. Jeg har fået fri fra skole. Det er faktisk lidt tid siden, men jeg er næsten hjemme. Jeg er på vej hjem. Jeg er sådan 5 minutter hjemmefra. Men jeg er nødt til at stoppe på tanken, fordi at mine ruder er så støvet, og jeg har ikke noget sprinklervæske tilbage. Så jeg lige ved, om du Q8 og købe sprinklervæske, som jeg lige skal fylde på. Og så købte jeg også lige en monner, men det siger vi ikke til nogen, men jeg er blevet lidt afhængig, og det er ikke så godt. Jeg synes, hvis I bare ændrede designet, så havde jeg ikke noget imod det, men den her smager faktisk virkelig godt. Men lad os gå foran, og så lige, jeg tænker, at jeg lige skal godt fylde på her, det er lidt nemmere end inde i et p-hus, hvor jeg holder det hjemme. Lad os få noget sprinklervæske på. Det er da ekstremt meget. Okay, jeg ved ikke, om det er dumt at sælge dig. I står inde i kølerhjelmen lige nu. Det er måske lidt dumt. Hold også bilen. Det er whatever. Fuck, den er varm. Det dufter saftigt der. Så tager vi lige jakken ud herfra. Jeg er kommet hjem, og jeg har bare lige siddet i sofaen og spist min frokost. Og så har jeg set noget YouTube. Lavet Duolingo af en eller anden grund. Jeg tænkte, jeg ville downloade Duolingo for at øve engelsk, selvom jeg føler, at jeg er pretty much flydende, men jeg føler altid, at man kan blive bedre. Danskere kan ikke lære engelsk i Duolingo-appen med en eller anden grund, så jeg endte med at sidde og øve spansk, fordi at det har jeg også glemt alle dag, og jeg plejede seriøst til at være god til spansk. Jeg tror bare, jeg har prøvet at udskyde min oprydning, fordi min lejlighed sejler. Men det er det, jeg skal til nu, så jeg tænker mig at sætte noget musik på, eller noget podcast. Jeg så det Natashas vlog, hvor hun skruede op og satte hun resten af musikværk på, så jeg har faktisk lyst til at gøre det sammen. Men jeg skal lige se en lille før, min lejlighed er virkelig, den er ikke. Så det ser ikke så godt ud lige nu. Vi har en kæmpe badmintontaske her, men det er Peters. Så har vi lige skrald, pizzabakker, alt muligt. Det her skal jeg faktisk vise jer, fordi den her video er betalt sponsoreret Naked, så der kommer et hål, når jeg rydder op. Jeg kan bare ikke lige lave noget, når der rydder. Der ligger en freaking strøm der. Hvorfor gør der det, for eksempel? Strøm er der. Altså, der er lort overalt. Åh, nej. Og alt det her tøj, der skal på plads. Det ser ikke så godt ud. Så har de siddet til lidt lys i massen. Men nu vil jeg tage en tår mere af den her, så jeg har lidt energy. Og så vil jeg også høre, som Sebak er ryddet op. Tror I, min Alexa snakker kun engelsk, så jeg er altid svært ved at sætte dansk musik på, ved at snakke til en. Skal vi prøve? Alexa, play Rasmus Sebak. I couldn't find the songs you requested. Here is a station based on Beck on Amazon Music. Bah. Oh my god! Alexa! Play Rasmus Sebak. Rasmus Sebak from Spotify. Sebak. Luxus! Yeah.
Lejligheden er endelig clean. Den er ikke så clean. Jeg har kun gjort lidt rent. Jeg gør lidt rent på badeværelset, brusenischen og sådan noget. Men den er ryddet, og det er så skønt. Jeg går lige trængt til at blive støvsuget, men det bliver lige en anden dag. Som sagt, så er den her video betalt og sponsoreret af Naked endnu en gang. Og det er skønt. Det er mit yndlingssamarbejde næsten. Jeg elsker Naked, og det ved jeg, I også gør. Ikke som altid sparer 20% med kode 20Katrine, og den gælder en hel uge, og den gælder på alt inde på hjemmesiden. Så jeg viser jer, hvad jeg har modtaget den her måned. Jeg har modtaget nogle virkelig lækre ting, og man kan godt mærke, at vi begynder at gå ind i efterår. Jeg elsker, elsker, elsker efterår. Jeg har nogle jakker, jeg har nogle trøjer. Jeg har faktisk nogle trøjer og jakker og sådan noget. Men så har jeg også lidt interiør. Jeg har lige lavet lidt om over i min sofa, og det vil jeg vise jer, fordi at Naked har jo også fået Naked Home, hvilket jeg elsker. De har de smukkeste ting. Jeg er bare kommet i gang med at vise jer, hvad jeg har modtaget for Naked i denne her måned. Og det bliver altså lige sådan en snakkehul, hvor jeg viser det ind i spejlet. Faktisk endelig, lad mig vide, om I har nogle præferencer til, hvordan jeg laver Naked Hauls, om I bedst kan lide, at jeg filmer ind i spejlet og snakker, eller om I bedre kan lide, at jeg bare viser det, og der kommer noget musik ind over. Så, let me know. Jeg ser mit spejl op her foran vinduerne, så der er godt lys. Det første, jeg har fået på, er altså den her hvide denim skjorte, som jeg synes er for cool. Jeg har en hvid denim skjorte, men jeg synes den er alt for stor, så jeg manglede en, der bare var sådan en perfekte størrelse. Jeg har gået en størrelse ned, så jeg har bestilt den her i en størrelse 34, og det synes jeg er perfekt. Jeg bruger altid 36 i overdel ellers, men fordi at den er oversize i forvejen, så synes jeg bare, at den fitter sådan helt perfekt. Den næste trøje her er altså kæmpe, kæmpe. Det er fordi, det i forvejen er en oversized fit. Og så var den udsat næsten alle størrelser. Men jeg er vild med den her blå farve for tiden, så jeg sælger den så bare hjem i ekstra, ekstra large. Det er for stor, synes jeg, når den i forvejen er oversized. Det er også cool. Nogen kan bære det her. Jeg synes ikke helt, jeg kan, fordi jeg er så lille i forvejen. Altså, mine ben stopper der. Så. Jeg har den her oversized sweatshirt i så mange farver, og hvis jeg bare vil sælge hjem i en medium nok, så vil de se mig i den her hele efteråret. Jeg kan prøve at skrumpe den i tørretumbleren. Jeg har fået en højhalset strik på. Det er den perfekte efterårsstrik, det her, synes jeg. Jeg har faktisk også bestilt den hjem i sort. Jeg viser den bare lige hvid. Jeg elsker de her strik. Jeg har en lynlås heroppe. Jeg synes, det er så cute. Også fordi, at det her kan godt blive irriterende i løbet af dagen. Men jeg synes, det er cute udenfor. Perfekt strik. Og her har jeg faktisk gået to størrelser ned af en eller anden grund. Jeg kan ikke helt huske, hvorfor. Om det var, fordi den ikke var blær, eller fordi jeg tænkte, at den ikke skulle være så oversized. Men den har jeg også på en ekstra small, hvilket jeg aldrig har på. Men den fitter faktisk ret fint, synes jeg. Okay, det næste her er ikke så mig, men jeg har længe gerne vil have en trenchcoat. Jeg har prøvet så mange, men jeg er så lille, så jeg synes, jeg ser underlivet i trenchcoat. Jeg synes, det er til høje mennesker, eller i hvert fald de færreste sådan på min højde, hvor jeg synes, det ser cool ud. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg fandt den her, som er den perfekte brun farve. Den har de smukkeste knapper, den har et bånd her, så man kan binde den. Men det er som om, jeg bare bliver lidt væk. Det er ikke bare sådan en tynd trenchcoat, det er sådan en varm en, så du kan også bruge den til vinter, der er 100 på med en strik under, ligesom den her. Jeg synes, det kunne se så cute ud, men jeg er nødt til at give den væk, fordi at jeg er for lille. Den her jakke er mere mig. Jeg har bestilt en vinterjakke hjem, fordi at den her kom frem, og jeg synes, den var så cool. I den her sådan brun-grønne farve. Jeg har noget, der minder om, men det er altid dem her, ender med at gå med om vinteren, og jeg synes bare, det er så dejligt, når de går helt herop. Og jeg elsker den her. Jeg tror også, den var i sort. Det var i hvert fald i to andre farver også, at de var så cool begge to. Det var måske lidt meget at tage med alle farver. Jeg synes, den her er så smuk. Det var altså alt sådan tøj, jeg vil vise jer, fordi jeg har også bestilt et virkelig cute sæt undertøj hjem, men det tænker jeg ikke lige behøves at være try-on. Det er et sæt, men man køber det sådan hver for sig. Det første, det er BH'en, der ser sådan her ud. Så fint, bare blonde, der er bøjelige, men der er ikke noget sådan padding med. Jeg synes, den er smuk. Og så er der matchende trusser, som ser sådan her ud. Jeg synes bare, de er så fine. Altså virkelig, virkelig cute, og med de her detaljer. Cuteste sæt. Og så er der som sagt noget fra Naked Home, nu skal I se. Jeg ved ikke, om I kan huske, hvordan det så ud før, men der er altid stået puder sådan her og et tæppe der. Men jeg har ændret pudebetrækket. Jeg har nemlig bestilt de her to pudebetræk hjem fra Naked, og jeg synes, de er smukke. Det er som om, der bare lige, det er som om, det bare lige trængte til en lille update, der så sker noget nyt. Og jeg synes, at de er virkelig flotte, fordi at de her de er sådan lidt mørkere, og det giver lidt mere kontrastagtigt til det hvide, og jeg synes, det er virkelig, virkelig smukt. Så pudebetrækkene er købt inde på Naked Home. Puderne, inderpuderne havde jeg selv. Og så har jeg så også bestilt det her senge sofa tæppe plæt, hedder det hjem, som jeg bare har hængt her, og jeg synes bare, det er virkelig, virkelig cute. Men det var altså alt fra månedens Naked haul. Jeg håber, I fik lidt inspo, as always, og alt er linket ned i beskrivelsen, som I ved. 20Katrine giver 20% næste uge, og så, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der er ikke mere, jeg skal sige nu. Nu tager vi lige en lille pause på vloggen, og så vender jeg tilbage, når der sker noget spændende. Altså, hvis der er noget, der kan gøre mig glad, så er det seriøst lyset inde på mit soveværelse om aftenen. Det er så smuk, synes jeg.
En ren lejlighed. Nu skal I lige se. Nu så jeg jo før, jeg glemte at vise efter, men her er bare ryddet og clean, og det gør, at jeg kan slappe af, og jeg elsker det. Jeg lige sidder ude på altan lidt og fået solen lige i hovedet. Skønt, skønt, skønt at se lige en beautiful buket, jeg købte til mig selv. For det må man gerne, og det skal man huske. Nu vil jeg gå ned og pande, og så vil jeg pande lidt ind. Jeg laver bare så en nem pastaret til aftensmad, fordi at det er lige det, jeg har lyst til. Jeg er back home fra handlet, og det var med, at jeg bare lige skulle have få ting, men det kan jeg bare ikke finde ud af. Og så er det som om, man også godt må købe lidt ekstra, når man har pandet, fordi man sparer penge på en måde. Jeg fik pandet ved 40 kroner lige ud. Lille indkøbshaul. Batmodeller, fordi det mangler syge. Madlavningsfløde til aftensmaden. Parmesanost, revet. Skraldeposer køber jeg næsten altid, for jeg føler altid, at jeg er lige ved at løbe tør. Spinat. Gifler, fordi jeg havde brug for at købe en lille snack. Banan. Nå, jeg faktisk tænker at fryse ned, fordi at jeg mangler lidt til smoothies. Og jeg er drikkeafhængig. Jeg kan godt lide at have mit køleskab fyldt med drikkevarer. Så jeg købte 4 af de her mango banansmoothies, fordi det tænker jeg var en perfekt morgenmad on the go. Så købte jeg 4 appelsinjuice, fordi jeg craver altid juice om morgenen, især appelsinjuice. 4 iste. Bare fordi. Og så købte jeg de her danskvand, fordi dem har jeg altid i køleskabet. Hvis I ikke har prøvet dem, så skal I prøve dem. Det er de bedste danskvand fra Egekilde. Det er med fersken og havtorn, og de smager så godt. De smager lidt af den nino yoghurt. Så købte jeg bare lige tomat, pasta og skalotteløg. Det var mit lille haul fra Rema 1000. Og nu er jeg faktisk kommet i gang med at lave noget aftensmad. Jeg tror måske, jeg skal være sammen med Peter senere. Jeg har slet ikke nævnt det her på YouTube. Men jeg har jo været gone i noget tid. Hvis jeg bare lige skal tage den. Og der har ikke rigtig været nogen årsag til det. Jeg har bare ikke rigtig haft lysten for det første. Jeg føler, at jeg ikke har haft tiden. Jeg startede skole igen og har sådan allerede afsluttet et helt fag og overværet til eksamen, hvilket er sindssygt. Det var kun 3 ugers forløb, 5 ECTS point. Men det er afsluttet, og så har jeg lige startet et nyt fag i dag. Og så har jeg fået en kæreste i mellemtiden, hvilket også er vildt. Det har jeg fået over sommeren. Så det er mega dejligt. Jeg tænker måske, at jeg har lagt mærke til det, hvis I har fulgt med på min Instagram. Han hedder Peter og er så sød. Så ham skal jeg måske være sammen med senere. Jeg ved ikke, vi har ikke lige haft kontakt de sidste par timer. Det jeg ville sige med det var bare, at vi måske skal være sammen senere. Jeg ved ikke, om han kommer og spiser, eller om jeg skal sove sammen. Jeg ved det. Vi får se. Okay, lad os få styr på det her show. Så er der fyldt op med drikkevarer igen. Og jeg synes bare, det er så lækkert, at man lige kan haps en lille trinkengevareren. Tid til at lave dinner. Så er min aftensmad done. Det er bare sådan en helt simpel passeret. Så det vil jeg spise nu, jeg lige snakket med min farmor. Og så vil jeg se lidt fjernsyn, og så har jeg snakket med Peter, og vi har aftalt, at vi sover hjemme hos ham. Så der så jeg bare lige spise her, pakke en taske, og så kan hjem til ham, og så redigere den, at vi hjemme hos ham. Og så jeg tror faktisk bare, at jeg vil afslutte vloggen for i dag. Jeg håber, at jeg kunne lide den. En lille hverdagsvlog. Jeg har seriøst savnet det. Man skal bare lige sådan back on track, og så er jeg sådan, hvorfor har jeg nogensinde holdt en pause, for jeg elsker at vlogge. Håber, I har det mere godt, hvis I har set med hertil, så gå ned og skriv. Pasta. Og så håber jeg, at I har det sindssygt godt, og ses bare i min næste video. Hej!